Hold mit forklæde. Tænder fra en gammel mand, blade fra en vandrende pind, og øjne fra en bi, som er blevet blind. 14 pletter fra en fluesvamp, og hanken fra en kop uden hak. Og måske, ej der nu se, også en gammel babyblæ. Hun kommer se, hun kommer se, hun kommer se, hvad det kan blive til. Hun kommer se, hun kommer se, hun kommer se, hvad det kan blive til. Når man rører rundt i det. Mangler vi en? Det er noget, der rimer på hovedløs magi. Tår for en babybi? Nej, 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 nej. En død fisk med spræl i. Eller hullet fra en rusten si. Eller kraften fra et hekseskrig. Ja, lad os gå med det. Måske virker det. Er du klar? Der er meget mere musik i Ramasjang. Det er Ramasjang på DR TV.